Oh yeah, oh yeah. Hej YouTube, og i dag skal vi spille noget mere MC War. Og hvis I kan se, så er jeg lige i gang med en bane. Den her bane, hvis I kan gætte på, hvad det var, som I kan se nu. Kan I se, hvad I gætte på det? Jeg giver lige 3, 2, 1. Nu har jeg gættet det. Nå. Men hvis I er klar, så er det en fedtet. Og så det er meget... Jeg er ikke så meget for de fedtede baner, men de er fine nok, når man altså er god til dem. Man skal bare være god til at være en fedter. Så er det her det svært. Parkour. Ding, ding. Okay, så tager vi den der og der. Sæt på. Nej, jeg kan også bare hoppe op her. Så tager vi den der, her. Så tager vi den der. Så tager vi der. Det var lidt for... Hvis jeg kan komme derop. En, to, tre, bum. Okay, det kan man ikke. Men så er vi kommet ud af banen. Vi det ikke nogen kills eller noget, jeg har lært mig. Inden jeg bare dø for, at jeg kunne vise jer noget infektet. Og hvad det er. Hvis der kommer noget nyt. Hvis det iptsmcwar.com. Jeg vil tro, at det er noget samme som det her, bare hvor der er en masse admins, som der spiller ind på måske også ejeren af serveren, så man så kan sige, lave nogle flere runs og sådan noget. Det er hvad de gør det. Så hvis I gerne vil have noget at sige til dem, så tror jeg, det er det gode sted. Jeg skal lige slå noget. Og nu skal vi lave noget. Se, noget gun game ligner det vist. Men jeg ved det ikke. Fordi jo, det er gun game det her. Det ser du på. Jeg håber bare, et kill! Stil det bare mest for en af de dernede. Ja. Ja, det her det er i hvert fald et gun game. Hvis I kan se det, så er jeg ret god. Og snart har jeg tændt om, måske at købe minigunnen. Jeg synes, at den er ret god, fordi jeg spiller rigtig meget på denne server. Og jeg vil også bare gerne lige vise jer denne server i dag. Og så kan lide den, så er det sådan lidt godt, at jeg viser den til jer. Undskyld, hvis det er noget dårligt grafik, jeg kan desværre at gøre for det. Jeg skal prøve snart at gøre noget ved det. Jeg kan bare ikke få en ned med den her sniper, eller hvad?
Og nu har jeg fundet Magnum, kan jeg se. Som der er min normale gun. Og det er min yndlingsgun. Så skal jeg bare have kill med den. Det er et undvært yndlingsgun. Okay, så det er min det gevær, jeg plejer at bruge nu. Det er en AK-47. AK-47, hvis I større det, hvis I ikke kunne forstå det der før. Og den er bare så meget vant til. Og der var en famous. Og ja, det er også en stans, jeg har den bare ikke lige. Men jeg vil sygt gerne have den. Fordi man kan dræbe alle med den. Dræber bare stort set alle med famous. Okay, det var så alt fra i dag. Farvel.